Godmorgen til jer alle sammen, og velkommen til det her webinar. Mit navn er Jane, og vi skal være sammen her den næste times tid. Jeg skal lige være sikker på, at I har opdaget chatten alle sammen. Det ser sådan ud. Og hvis I kan høre mig, må I godt lige skrive i chatten, når I både får billede og lyd igennem, så jeg er sikker på, at jeg bliver hørt, når jeg sidder og snakker. Ja. Jeg skal også sige til jer, mens det er, at I sidder og skriver, super Kirsten, godt, Rikke, Lasse OK, Annette, godt. Jeg skal sige til jer, at grunden til, at det kun er mig, der er igennem video og lyd, og I dermed kun kan få lov til at skrive i chatten, det er simpelthen fordi, at går vi alle sammen på billeder og lyd, så kræver det rigtig meget af vores internetforbindelse. Og for nogen lykkes det fint, og for andre så går der tekniske problemer i det. Og Annemette, du har problemer med lyden. Er det fordi, at du overhovedet ikke hører mig, eller kan det eventuelt være noget på din egen computer, hvor det er, du skal skrue lidt op for lyden, så du kan høre mig lidt bedre? Du må i hvert fald lige sige til, hvis du har problemer med lyden, fordi så er det jo lidt svært at følge med i under webinaret. Jeg vil starte op. Vi har sådan en god times tid, og som jeg skriver her, så er I meget velkommen til at stille spørgsmål og kommentere og være uenige. Det er nogle tanker, jeg har gjort mig, og nogle erfaringer, jeg har gjort mig, som jeg vil præsentere for jer. Men derfor kan det jo godt være, at I har en helt anden opfattelse, og den vil jeg selvfølgelig meget gerne høre. Vi mangler et par stykker, men dem prøver jeg at lukke ind. Vi er foreløbig 5, og der skulle lige være et par stykker mere, og det er simpelthen et perfekt antal, fordi så har jeg der større mulighed for, at I kan få lov til at stille spørgsmål og interagere osv., så det ikke bare bliver envejs det her. Og super Annemette, så er lyden simpelthen bare altid. Godt, lad os prøve at gå i gang, og jeg har prøvet at lave sådan en opfordring, det har I sikkert også set i invitationen, at min vision det er jo, at vi skal sætte nogle nye standarder. Jeg mener, at begrebet transfer, som i øvrigt også er et forskningsfelt, og ikke ligger under læringsteori. Transfer er et helt selvstændigt forskningsfelt, og det at forankre, det er altså et afgørende begreb for fremtidens læring, efteruddannelse og kursusdeltagelse. Så det er fint nok, at vi ved rigtig meget om læringsteori. Det gør jeg også. Jeg vil også introducere jer til nogle ting. Men jeg har altså et hovedfokus, der hedder transfer. Og det er selvfølgelig ud fra, at jeg har undervist i rigtig mange år. Jeg har siddet i HR-afdelinger med uddannelsesbudgetter og udviklet læringsforløb. Og har gang på gang undret mig over, hvorfor at den læring, der kom enten internt eller eksternt, ikke blev omformet til nogle reelle kompetencer, vi brugte i hverdagen. Så det er simpelthen min drivkraft, det er at kigge på, hvordan kan vi få overført det her læring. Jeg har prøvet at lave en agenda til jer, og jeg ved ikke, ja, Lasse, tilgængelig efter seancen. Ja, jeg skal nok prøve at sende den ud til jer senere i dag, så er I fri for at sidde og skal skrive og alt muligt andet. Så det skulle den gerne være. Hvis det er, I har haft mulighed for at kigge på den der video, jeg sendte med i invitationen, så vil I se nogle af de facts, der er omkring, hvorfor det står så galt til. Men jeg har nogle flere med til jer. Og så skal vi ind og snakke om fra læring til kompetenceudvikling. Hvad er transfer? Hvad tænker jeg, og hvad tænker forskerne, når det er, vi taler om transfer? Lidt omkring lærings- og kompetenceniveau. Og læring kontra transferaktiviteter. Det er en af de ting, jeg faktisk håber, at I får rigtig meget med på. Fordi hvis vi ligesom får, adskillelsen af, at læring er ikke det samme som, at vi forankrer noget. Jeg kunne i hvert fald godt tænke mig at introducere de her to begreber, så vi ligesom får skilt tingene ad. Og så de forskellige roller og ansvar. Der er faktisk rigtig mange, der er involveret, når det er, at vi skal transformere nogle ting. Og der vil jeg prøve at give jer nogle fif om, hvem der er involveret og hvilke roller de har. Så har vi ligesom sådan været lidt omkring filosofi- og teoridelen, så vil jeg prøve at vende det på hovedet, fordi det er så det, jeg sådan arbejder ud fra, det er mine koncepter.
Og så ved jeg godt, at der er nogen, jeg er jo selv fra forretningsverdenen, at der er nogen, der siger, at alt det her med, at vi skal lave alle de her ting og sådan noget, det lyder fint nok, men vi er simpelthen for travlt, og det koster for meget. Og i den forbindelse har jeg faktisk i en undersøgelse, jeg lavede sidste år, estimeret, hvor meget det egentlig koster af tid, bare lige for at se, om det er så stort et projekt, når det er, vi laver de her ekstra ting. Og så tak for den her gang, og hvad kan vi eventuelt gøre, hvis I er interesseret i mere? Er der nogle spørgsmål indtil nu? Noget, som I tænker, I gerne ville have haft med herfra, som jeg ikke umiddelbart kommer ind på? Ellers så må I sige til, at jeg kan se, Annemette, at du i hvert fald lige skriver. Det ser spændende ud. Super, Annemette. Nå, lad os prøve at starte. Kan det virkelig være rigtigt? Og jeg har altså stillet mig selv det her spørgsmål rigtig mange gange. Den undersøgelse, jeg lavede, der viste, at virksomhederne ved meget lidt eller slet ingenting om transfer og forankring. Og det er altså transfer som begreb og forskning og forskningsområde. Kun 1 ud af 7 deltagere opnår transfer og effekt ved eksterne kurser og uddannelser. Og det synes jeg jo umiddelbart er interessant, fordi 1 ud af 7 deltagere, det er godt nok ikke, hvad jeg forventede, hverken da jeg sad i HR-afdelingen, eller når det er, jeg går ud og underviser. Jeg havde håbet, at det var mange flere. Interne forløb, det kommer lidt an på, hvordan du opbygger de interne forløb, skal jeg sige til dig. Fordi hvis det er, hvad skal man sige, klassiske forløb med interne undervisere, så får du faktisk heller ikke ret meget ud af det. Men jeg kan jo give nogle idéer om, hvad det er, man skal gøre, og hvis man har indarbejdet det i interne forløb, så vil du selvfølgelig forøge effekten. Den næste omkring 17 ud af 20 deltagere, jeg havde lige en flue her, 17 ud af 20 deltagere kunne vi lige så godt sende på betalt ferie, så er de i mindste ladet op efter den ferie. Læringsudbyttet vil blive nøjagtigt det samme. Og hvis vi tænker på, at vi nogle gange sender folk på uddannelser og kurser, der koster 10, 15, 20, 30.000, eller vi sætter dem på en akademidiplom eller en masteruddannelse til rigtig mange penge, ja, så er det jo i hvert fald interessant, at vi lige så godt kunne have sendt dem på ferie. Jeg ved godt, at jeg sætter tingene lidt skarpe op. I må meget gerne reagere, men det er noget af det, jeg har kunne se i forskningen. Så kommer jeg med sådan en lidt sort-hvid, og jeg er ikke 100% sikker på, at jeg kan stå 100% inden for den. Men jeg prøvede at tage nogle af de her tal og så sige, at millioner af kroner i virksomhederne og statens uddannelsesbudgetter, de smider simpelthen ud af vinduet hvert år. Groft sagt vil jeg sige, at 800.000 ud af hver million. Og så kan I jo selv tænke over, hvor mange penge I egentlig talt bruger på uddannelsesaktiviteter. I kan jo kigge på jeres uddannelsesbudget og så sige, at 8 ud af 10 kroner af det kunne I lige godt bruge på noget andet. Jeg har sådan, ikke for sjov, men jeg har sådan lidt provokerende sagt, at et eller andet sted, så skal vi HR-folk og folk, der arbejder med learning og development og kurser og uddannelsesudbydere. Spørgsmålet er, om vi skal sidde og vente på, at finansfolkene og den strategiske ledelse siger, at nu stopper vi simpelthen de aktiviteter med uddannelse, fordi vi får ikke noget ud af det alligevel. Det er nøjagtigt som at købe en maskine, der aldrig kommer til at give noget afkast. Det er en overvejelse, jeg har gjort mig i hvert fald. Og så med nogle få spørgsmål, så vil en underviser og en læringsspecialist faktisk kunne identificere de 3, der vil få et kompetenceløft. Og spørgsmålet er, om kurser og uddannelsesudviklere og læringsdesigner egentlig talt får spurgt om de spørgsmål, der er lidt interessante for, om deres deltagere de faktisk får noget ud af det. Ja. Løfter du sløret for de få spørgsmål, der spotter de 3 personer? Ja, jeg vil i hvert fald sige, at jeg kommer ind på noget senere, og hvis det er, vi snakker om, hvad det er, der fremmer transfer, så er det nogle af de spørgsmål, jeg mener, at en læringsspecialist skal spørge sine deltagere. Men hvis jeg ikke får det sagt, Kirsten, så må du lige tage fat på mig senere. Ikke? Jeg spurgte også, hvad man ser som den største udfordring i forhold til at arbejde og træne med det, du lærer på uddannelsen og kurset. Og i det her tilfælde var det projektdeltagere, det var altså nogen, der skulle lære noget om projektledelse, som jeg spurgte. Og 89% de siger enten, at jeg har travlt, min chef prioriterer det ikke, ingen er interesseret, eller at de decideret blev modarbejdet. Og det synes jeg jo egentlig talt også er lidt interessant.
Specielt at de bliver modarbejdet også. Men chefen prioriterer det ikke. Jeg har jo så en eller anden idé om, og det kommer jeg også lidt tilbage på, jamen hvis man ikke ved, hvad det betyder at faktisk prioritere det som chef, og hvad man egentlig taler for ud af det, så er det jo også svært at prioritere det, fordi så tror man ikke, at det betyder noget. Og Lasse, er der forskel på interne og eksterne kurser, interne forløb og eksterne kurser? Og jeg vil sige sådan lidt som jeg siger til Kirsten også, det kommer altså lidt an på, hvordan I opbygger de der interne forløb. Fordi hvis I bruger, den traditionelle måde at gøre det på, ved at sige, at de får noget undervisning, så er det så bare måske en blanding af interne og eksterne foredragsholdere eller undervisere. Men at I bruger de samme koncept som de traditionelle kurser, så får I faktisk ikke mere effekt ud af det. Der skal nogle andre ting til ud over undervisningen, for at I får noget effekt ud af det. Jeg vil gerne igen tage fat på mig, hvis det er, at jeg ikke får svaret ordentligt på det. Fordi det er selvfølgelig rigtig vigtigt, at vi får kigget på det. Jeg spurgte også lidt om, har du inden start på det her projektlederuddannelse haft en samtale eller på anden måde aftalt med din chef om formål og mål med din deltagelse? Og 50% siger ja. Det dækker så lidt over, at det kan være en mus-samtale, man har gennemført for 6 måneder siden, så det er ikke et udtryk for, at man har taget en samtale en uge eller 2 uger før, hvor man har siddet ned og snakket om, hvad så, hvad skal vi have ud af det, og hvad skal du have ud af det, og hvordan gør vi det osv. 83% de siger faktisk nej til, om dem og deres chef har aftalt, hvordan man kunne arbejde og træne med det, man lærer. Og det er altså noget, der rykker i forhold til effekt. Og når 83% så siger nej, så dækker det jo meget godt over, at det kun er 1 ud af 7, der faktisk får noget ud af det. Og her, hvis det er, vi snakker interne og eksterne forløb, så er det faktisk en vigtig faktor. At hvis vi ikke har involveret lederen, og vi ligesom har sat ikke kun nogle læringsmål, men også nogle aktivitetsmål, så får I faktisk ikke en højere transfer på interne forløb. Den sidste, har du og din leder aftalt, hvordan og hvor tit han skal følge op på din deltagelse i uddannelsen? Og der er der faktisk 67%, der siger nej, vi har ikke talt om opfølgning. Og det kunne jo godt dække over noget af det, jeg i hvert fald selv har oplevet, både på den ene side som kursus- og uddannelsesudbyder, og også som HR, at når det er, vi ligesom har bevilget det her kursus, så er det pøj og håber, at du lærer noget, og når det er, vi så kommer hjem, så får vi lige spørgsmålet, gik det godt? Ja, det var et super godt kursus. Okay, og så fortsætter vi. Og det er ikke så godt i forhold til, hvis det er, vi vil opnå effekt. Hvad er transfer og forankring? Der er selvfølgelig flere transferforskere, der er inde og snakke om, hvad transfer er. Men jeg har prøvet at samle det lidt i, at transfer er et begreb, der beskriver den proces, når læring på et kursus eller en uddannelse, uanset om den er intern eller ekstern, den omdannes, forankres og konkret bruges i praksis. Transfer er altså en dynamisk proces, hvor vi anvender og forankrer det, vi har lært. Giver det mening i forhold til, at vi ikke snakker læring, men transfer? Har I nogle tilbagemeldinger på det?